Velkommen til videoguiden, der vejleder dig i, hvordan du skal timeregistrere og dokumentere dit forbrug i projektet Entreprenørskab i uddannelserne. Under denne videoguide finder du skabeloner til timeregistreringen samt en samtykkeerklæring. Sidstnævnte skal kun udfyldes første gang. Timeregistreringen skal udfyldes med navn, CPR-nummer eller de første 6 cifre, aktivitet i kolonne A, geografi i kolonne B, projektrelevant arbejde, timeforbrug, en håndskreven dato og underskrift. Start med at udfylde dit navn, og derefter dit CPR-nummer. Tjek, at måned og år er korrekt. Udfyld partnernavn, hvorefter CVR-nummer automatisk dukker op. Så skal aktivitet udfyldes. Det er kun, hvis du udfylder Work Package 2, at kolonne B skal udfyldes. Dette er altså ikke gældende ved de andre. Så skal arbejdet dokumenteres. Har du f.eks. holdt møde, skriver du møde med og navnet på den, du har holdt møde med, da det skal kunne dokumenteres. I eksemplet med undervisning kan forklaringen eksempelvis være udvikling af undervisningsforløb, og navnet på undervisningsforløbet, sammen med og navnene på dem, der har været med. Derefter skal der udfyldes timer. Det er vigtigt, at dette udfyldes korrekt. Har du brugt 2,5 time, skriver du 2,5. Har du brugt en time og et kvarter, skriver du 1,25. Tallene skrives ud for datoen i måneden. Der tælles sammen vandret og lodret. Skemaet udskrives, hvorefter det dateres og underskrives i hånden. Det er vigtigt, at datoen er i umiddelbar nærhed af timernes forbrug. Husk også en underskrift fra din lokale projektleder. Din lønseddel bruges til at udregne din løn og som dokumentation for, at du har modtaget løn i den periode, du har haft timer. Første gang du udfylder en timeregistrering, skal du udfylde en samtykkeerklæring. Dette dokument skal kun udfyldes én gang, og det er første gang du udfylder timeregistreringsskemaet. Dokumentet skal sikre, at du har læst og giver samtykke til, at personlige oplysninger om dig må indsamles og behandles i forbindelse med evaluering af det projekt, du arbejder på. Erklæringen skal udfyldes med navn, CPR-nummer, håndskreven dato og underskrift. En samtykkeerklæring kan udfyldes digitalt. Du udfylder derfor dit navn, dit CPR-nummer, udskriver og daterer og underskriver i hånden. Samtykkeerklæringen afleveres sammen med din første timeregistrering. Send et dateret og underskrevet timeregistreringsskema til egen projektadministrativ medarbejder og konsortieadministrativ medarbejder på erhverv.projekt@via.dk.